Først så åbner jeg mine garnender. Og det her garn, der kan jeg se, at det består af 4 tråde. Og så klipper jeg halvdelen, altså 2 tråde, over sådan en 4-5 cm inden. Og det gør jeg på begge garnender. Hvis garnet er meget tyndt, kan man også bare rive det over. Nu skal jeg så få de her 2 garnender til at hænge sammen. Og jeg lægger dem så til start, så jeg kan se, der hvor mine 4 tråde begynder, at så går de 2 tråde hen over begge sider, så jeg ligesom kan få det splejset sammen her. Jeg bruger noget vand, som jeg lige fugter mit garn med, hen over hele det sted, hvor det ligesom skal splejses. Og så lægger jeg det i mine hænder, og så gnider jeg. Fordi samtidig får fugten og varmen og gnidningen fra mine hænder, får det til at hænge sammen, så det kan blive til én tråd. Når man så har gjort det, så har man en tråd, og den kan man så strikke hen over, sådan så hæftningen bliver usynlig.